Mit navn er Knud Vansø Madsen. Jeg ejer firmaet VI Teknik og har gennem de seneste 6 år arbejdet med energiløsninger, såsom solceller, solvarme og varmepumper. Solen er den største energikilde her på jorden, og jeg har længe spekuleret over, hvordan den opsamlede solenergi kan gemmes på en mere optimal måde end i traditionelle vandtanke, som typisk fylder meget og som har et relativt stort tab hen over tid. Min idé går ud på at bygge et varmelagermodul på f.eks. 20 kWh, som ikke fylder mere end det kan bygges ind i et skab på 60x60x200 cm og placeres f.eks. i en baggang. Enheden er meget intelligent og kan arbejde sammen med eksisterende varmekilder, såsom olie, gas, piller eller i kombination med varmepumper, således at mest mulig energi fra solen benyttes til opvarmning af brugsvand eller boligen og derigennem opnå et betydeligt reduktion i udslippet af CO2 og besparelser på eksisterende varmekilder. Det er muligt ved, i stedet for at benytte vand som lagermedie, så anvendes specialdesignede moduler, som indeholder PCM-materiale. PCM står for Phase Change Material og er et saltlignende materiale, som kan optage 8 gange så meget energi som vand i temperaturområdet 56-60 grader og fylder derfor meget mindre fysisk. Det er kendt teknologi, som ikke er farlig, og de fleste kender sikkert disse små poser, som man knækker, og så skifter de fase og dermed afgiver varme. Det er ikke lykkedes mig at finde et dedikeret standardprodukt, som er egnet til de danske husstande, og det er derfor min idé at udvikle og fremstille et sådan produkt, som kan masseproduceres og sælges til forbrugere i et attraktivt pris, relativt lav tilbagebetalingstid i forhold til investeringen. Det er min plan at finde de rette samarbejdspartnere, opbygge en virksomhed, som skal udvikle, producere, sælge, installere og servicere produkterne, og derigennem skabe nye arbejdspladser i en branche med stor fremtidig fokus, og med produkter, som i dag ikke findes på markedet. Tak fordi I lyttede til mit bud på årets forretningsidé.